Så er jo kompenskortet ved at blive tømt. Spilleren ind der. Men der er spørgsmål, hvornår deal, det er det, man ikke ved, hvornår derailer'en. Det er det, jeg venter og hvert øjeblik på den derailer. Så. Så hvornår skal jeg med at bremse? Skal jeg bare lade den køre 5-10 minutter, så derail, og så er jeg tilbage hertil? Eller skal jeg bare bremse nu? Bremse nu, så er det mindste, jeg er kommet. Jeg bremser så nu. Den er altså derailet her mange gange. Så. Så jeg vil hellere 2-3 vognlængder tilbage. Det er klart, det vil tage enormt lang tid, det ved jeg godt. Det er også for sjov skyld at gøre. Jeg har også mange 100 timer, jeg har tid til det. Så det var ikke lige det, jeg skulle bruge. Jeg var ved at se noget andet. Jeg var ved at se Star Trek. Jeg var ved at se en svensk serie, der hedder Natrytterne eller sådan. Jeg mangler lige en episode om en svensk mand, der har sådan en rideskole ude på landet i Sverige. Har to døtre og en masse unge piger, som går på en skrideskole, han ikke rigtig kan holde fingrene fra. Og han har voldt imod sine døtre og sådan noget. Det tager udgangspunkt i et eller andet kendt sag i Sverige på et eller andet tidspunkt. Vent til noget nede på 0,0. Og nu strøm 14%, det vil sige, så jeg er kun lige ved at tømme hukommelseskortet på den anden. Så kommer der altså lige 5 videoer af det her. Så må fortsætte med det andet pocketkamera. Ja, det er fordi jeg skulle tømme 250 gigabyte. Så man skal lige op til computeren igen. Og jeg er også tørste nu. Der er kun 10% strøm på kameraet her. Lige om lidt. Kortet er tomt, og kameraet er klar til at blive brugt om lidt. Der er 12% strøm. Jeg er tørstig. Tørstig skal ud og lande som klokken 6 aften. Så det er altså noget, der kommer til at tage hele mit aften. Det her igen.
Jeg tror, at tog kører for hurtigt. Jeg har brug for noget tid til at sidde og klikke derop. Jeg kører alt for hurtigt. Nu brems. Brems. Brems og save. Men det behøver jeg ikke. Jeg har brug for noget tid. Behøver jeg ikke at sidde og kigge på. Altså enten derailer den, eller gør den ikke. Nu venter jeg mig nede på 0,0. Det kan vi så godt. Jeg kan ikke storme, jeg spurgte på toilettet og noget at drikke, jeg kan simpelthen ikke nå det, fordi det var ikke meningen, det var heller ikke meningen, at skulle køre så hurtigt. Det var meningen, at bare lige skulle køre de der 7-8 stykker. Som jeg kunne se, jeg kan simpelthen ikke nå det, fordi jeg skal både på toilettet og noget at drikke hele tiden. Og jeg skal sidde og klikke derop 400 gange. Så. Åh, oh, det her kamera er også. Der er kun 2% strøm på det her. Det glemte jeg. Så må skifte kamera, det er lige ved at slukke. Jeg har derailet igen for nummer 30-40 gange, eller så. Men der er ikke andet for at forsøge, for ellers så kommer jeg jo aldrig fremad. Der er kun 1% strøm, så må lige lukke nu. Må lige lukke det kamera her. Jeg lukker lige det her kamera her, inden det slukker sig selv.